Hej, jeg hedder Karin Wissing-Becker og har klinik for afspænding i Hillerød. Hvis du kunne tænke dig at vide noget mere om mit arbejde og hvordan jeg eventuelt kunne hjælpe dig, er du meget velkommen til at komme til mit gratis informationsmøde. Du finder dato og tid og sted inde på min hjemmeside klinikforafspænding.dk. Det jeg vil fortælle om, det er lidt omkring noget teori omkring nervesystemet, hvad der sker, når vi er stressede, hvad der sker, når vi er afslappet eller afspændte, og hvordan vi kan påvirke nervesystemet i den ene retning og i den anden retning. Og min indfaldsvinkel er jo meget kropslig, så vi laver også et lille øvelsesprogram, hvor naturligvis åndedrættet indgår. Og også naturligvis holdningen indgår. Så er du interesseret, kig ind på min hjemmeside, giv mig en mail, så skriver jeg dig på listen. Tak for din tid.